Godmorgen til Slagelse, eller god formiddag. Jeg står her på Hundsballegrunden, lige mellem motorvejen og så Næstvedvej. Den flottest beliggende grund i Slagelse Kommune, og jeg tror, jeg har en god nyhed til indbyggerne i Slagelse. I går på budgetmødet i byrådet, der besluttede vi på Liberal Alliances foranledning, og vi var det eneste parti, der bar denne sag ind til bordet, der besluttede vi at etablere dette kæmpe projekt, som vi har arbejdet med i rigtig lang tid, til et sted mellem 200 og 300 millioner. Et stort, vi kalder det Antvorskov Ruins Besøgs- og Akvapark. Det er et stort besøgscenter, hvor alt, hvad der har med vand at gøre, bliver samlet. Og vi glæder os rigtig meget til, at vi kan sætte spaden i jorden og få et nyt fyrtårn her i Slagelse Kommune. Det vil blive sådan, at vi går i privat partnerskab om finansieringen af det, sådan så vi kommer ind med et tilskud, blandt andet det fra den gamle svømmehal, plus noget mere, og så er det private, der bygger det. Det har været utrolig vigtigt for os, at man i Slagelse får et projekt, hvor man kan rette ryggen og knejse en gang imellem, så det hele går op i store arbejdsmarkedsproblemer og problemer nede på Motalavej i Korsør. Nej, vi skal have noget at være stolte af, og det er vi i hvert fald i Liberal Alliance. Så hermed tillykke til Slagelse.